Jeg fortæller om Bohrs atommodel. Vi har et atom, der består af en atomkerne, der igen består af protoner, der er positivt ladet, og neutroner, der ingen ladning har. Atomet, vi ser her, har 4 skaller, og i den ene skal ser vi en elektron, der kredser omkring atomkernen. Elektronen er negativt ladet. Bohr han har opstillet 2 generelle postulater for atomer, og det ene er, at atomer kun kan eksistere i bestemte stationære tilstande. Det vil sige, at i hver sin stationære tilstand, jamen der har atomet et vist energiniveau. Og det betyder også, at elektronen holder sin faste bane, som den gør her, og ikke falder ind mod selve atomkernen, som man ellers godt kunne forestille sig, da elektronen er negativt ladet og atomkernen positivt ladet. Det andet postulat er, at atomer kan ændre energiniveau, og det sker ved, at elektronen springer i skalaerne. Og det kan være fra 1 til 2, men det kan også være fra 1 til 4, eller 1 til 3. Og at elektronen altid vil falde tilbage til den skal, hvor den kom fra. Og det sker simpelthen ved, at atomet modtager eller udsender energi, der svarer til energiforskellen mellem skallerne. Det betyder også, at elektronen ikke kan befinde sig mellem skallerne. Et atom det stiger i energiniveauet ved at absorbere en foton, og et atom falder i energiniveauet ved at emittere en foton. Og nu kan vi prøve at se, hvad der sker, når atomet modtager eller bliver ramt af en foton, eller absorberer en foton, og det kan vi gøre ved at sige, nu vil vi prøve at springe fra skala 1 til skala 3. Og der ser vi, at atomet bliver ramt af en foton med energien, der svarer til 106 nanometer, og vi får et absorptionsspektra her, der egentlig er et kontinueret spektra, men med en sort streg i. Og den sorte streg, det er jo så den, der svarer til de 106 nanometer. Og den opstår simpelthen fordi, at stofferne i gasskyen absorberer lys med lige nøjagtigt den bestemte bølgelængde på 106 nanometer. Når så elektronen skal falde tilbage, jamen så afgiver den en foton, og det er egentlig den, der giver den der giver det lys, eller den der udsender lys, og vi får et emissionsspektra. Og den fotonen afgiver, den har også også en energi, der svarer til 106 nanometer, naturligvis. Og det kan vi se her ved at få den til at springe ind. Og vi ser, at i vores emissionsspektrum, der får vi et violet lys, altså en violet bølgelængde her på 106 nanometer. Alle grundstoffer har absorption og emissionsspektra, og alle er unikke, der er ikke 2, der er ens. Jo mindre energispring der er, desto mindre er fotonens frekvens, og desto større er bølgelængden. Og jo større energispring fotonen laver, jo større er frekvensen, men desto kortere er bølgelængden. Kort kan jeg lige nævne frekvensbetingelsen, der siger, at ved overgang mellem 2 stationære tilstande med energien En og Em kan atomer absorbere eller emittere en foton med energien E-foton er lige med Em minus En.